Det var så det år. 17 dages ferie venter lige om lidt, og det er tiltrængt for. Min psyke den er flosset og min krop udslidt, for jeg har levet af Red Bull og kaffe, frysepizza og baguette. Og der er ikke gået et kvarter mellem hver cigaret. Men det er lige meget nu, for nu er det jul. Nu vil jeg glemme det helvedet fra de sidste 14 dage, med den der SAP og al den desperate frustration den gav, og ignorere at min lærer finder det der jeg må skrive af. Fra studienet.dk og Wikipedia. Men det er lige meget nu, for nu er det jul. Nu er det fandme jul, mine damer og herrer. Og kæft, hvor vi hygger os. Nu skal jeg hjem til far, og for den sags skyld også hjem til mor. Og jeg skal hygge mig, til jeg sveder gløgg fra hver en bord. Og det bedste jeg skal mæske mig i flæskesteg ved julebordet, mens jeg fantaserer om de puppepiger, som jeg kunne have scoret.